Hvis du bliver frustreret over, at plastikken fylder for meget i din hverdag, og over, at plastikken nogle gange havner, hvor den aldrig skulle være endt, så er det vigtigt at huske, at vi faktisk kan gøre noget. For plastiktjenester er det enormt vigtigt, at vi ikke kun fokuserer på billedet af fuglen med plastik i maven, og vi ikke kun fokuserer på, at der ligger rigtig meget plastik på stranden og ude i havet, men at vi også har fokus på løsningerne. Vi vil rigtig gerne over i at tale meget mere om alle de positive valg, der faktisk ligger forud for os, og alle de mulige løsninger, der er. Det er selvfølgelig en god ting at rydde op, uanset om det er den lille oprydning eller den helt store omgang. Men det løser ikke problemet. Vi udleder mere plastik, end vi kan nå at rydde op. Så derfor skal vi ikke fokusere 100% på oprydning, og vi skal slet ikke italesætte det som en løsning. Det er en lille pligt, vi har til at gå ud og få fjernet noget af det, og mens vi gør det, skal vi snakke om, hvordan kan vi undgå, at det overhovedet ender ude i havet. Over hele verden bliver der tænkt ud af boksen for at finde løsninger. For eksempel ved at bruge naturlige produkter, der kan det samme som plastikprodukter, uden at belaste miljøet med mikroplastik. Carlsberg eksperimenterer med en ølflaske, der er lavet af træfibre. Og når du får din næste computer, kan det være, at det ikke er plastikskum, den er pakket ind i, men naturlige svampe, som simpelthen er groet til lige præcis den form. Og hvorfor ikke bare droppe plastikklistermærkerne på frugter og grøntsager, når man kan brændemærke dem med en laserstråle? Men man kan også gå andre veje. En af de helt store kilder til plastikforurening er plastik fra takeaway-mad. Plastikkrus, kaffelåg og styroformbøtter, som ender i havet i tusindvis. Det vil Stuart Coleman lave om på. We realize that restaurants are the biggest generators of plastic trash. And so we've been trying to do bans and banning styrofoam and single-use plastics, but then we realized we also need to honor and recognize those restaurants that are already doing the right thing. Derfor har den amerikanske organisation Surfrider Foundation startet Ocean Friendly Restaurants, en mærkningsordning for restauranter, der ikke bruger engangsplastik, men for eksempel serverer salaten i en tallerken af papir. Det er meget vigtigt, at vi kan differentiere mellem dem, som prøver at hjælpe og understøtte den grønne omstilling, og dem, som ikke hjælper. Og der har mærkningsordninger er fantastiske, fordi at man kan skilte med, at man er bevidst, restauranten, hotellet, den enkelte forbruger er bevidst omkring plastik og det plastik footprint, der er. Håbet er, at der inden for få år vil være tusindvis af ocean-friendly restaurants i hele USA. Og det kan blive vigtigt i den politiske kamp for forbud mod for eksempel styrofoam, som er den plastiktype, der sviner mest og er sværest at genanvende. Because one of the biggest arguments that, you know, legislators make or, you know, the restaurant industry makes is like, oh, you're going to kill the restaurant industry if we can't have styrofoam and all these plastics. So when we have all these successful restaurants, we can use that in the testimony and say, look, they're doing the right thing and they've been successful. You can too. Men en ting er takeaway mad. Noget andet er alt det plastik, vores dagligvarer er pakket ind i. Lige fra bananen til lækkerolpakken. For ofte har vi slet ikke mulighed for at købe noget som helst, uden at der følger en kæmpe bunke plastikemballage med. Derfor har Frederik Hamburger startet den helt nye emballagefri butik Løsmarked på Vesterbro. Så vi har ikke nogen valg næsten, ikke? Altså det alt der emballeret, og man tænker på det, så er det jo på tide, at man ligesom reducerer det og giver nogle værktøjer til folk til at reducere det, fordi det kan lade sig gøre, ikke? Så at undgå plastik og at købe ind på en fornuftig måde og på en anden måde, ikke? Altså. I Løsmarked kan du købe vin og nødder, slik, sæbe og alle mulige andre ting. Og kunderne skal bare have deres egne beholdere med, eller købe en pose eller et glas, som de så kan bruge igen og igen. Det mest miljøforsvarlige, der findes, det er at reducere dit forbrug. Fordi så behøver vi slet ikke tænke over, at vi skal genindvinde materialet, og vi skal genfremstille det, og vi skal have det på markedet igen. Indbyggerne på Vesterbro har fået øjnene op for Løsmarked. Og hver gang en vare forlader butikken, er der blevet brugt lidt mindre plastikemballage.
Det er jo dejligt at se så mange folk, der ligesom er villige til virkelig at gøre en forskel. Ikke? Der er altså gang i masser af ting derude. Og vi kan alle sammen være med til at skabe en verden, hvor vi bruger plastik på en bæredygtig måde. Der skal udvikles tusindvis af andre materialer, andre designs, andre emballeringer, andre måder at købe ind på, andre måder at indsamle plastik på, andre måder at genbruge den på, og andre måder at reducere forbruget på. Det interessante er, at det sker. Det sker lige nu. Toget kører. Det er nu, at vi udvikler de her modeller og laver den her omstilling, og det er sådan set i morgen, at du kan være med i den grønne omstilling.